lidt jobber. Jeg tror jeg sådan der. Yes. Har du fået snakken? Hvilken snak? Når du ved. Husk, du har ret til at sige fra. Ring lige, når du er kommet sikkert hjem. Bare ignorer det, hvis nogen kalder efter dig. Jeg er rødglødende, jeg står i flammer. Jeg spørger 1, 2, 4, 7 piger. De siger alle ja. Jeg ændrer mit spørgsmål. Hvor mange gange har du fået snakken? Jeg har fået den 6 gange. Jeg har talt. Hvorfor skal jeg have snakken? Fordi jeg er jo en pige, og det ændrer jo alt. Hvorfor har min mor ikke taget snakken med min bror? Forklaret ham, at nej, at nej. Lad være med at følge efter hende. Lad være med at kalde efter hende. Jamen fordi... Skat, det der er et givet? Ja, det har jeg fandme ikke oplevet gennem livet. Hvorfor er det ikke dem, der sidder og har den samme snak for 6. gang? Fordi nu er der fest igen, så lad os opsummere det som en fællessang. Hvorfor er min drengeven aldrig blevet catcallet? Han ser sgu da godt nok ud, men der er ingen, der hujer efter ham. Jeg spørger mine veninder 1, 2, 4, 7. Er du blevet catcallet? De griner. Ha! Ja, sgu da, selvfølgelig er jeg det. Og jeg griner med og bliver trist indeni, fordi jeg ved, det bliver ved. Jeg gik i 4. første gang, jeg blev slået i røven af en fremmed dreng. På trappen op til min klasseværelse, jeg skulle lige til at hjem. Jeg stod, han grinte, og jeg var mundlam. Nu når jeg tænker tilbage, var det rimelig tamt. Jeg løb grædende væk, men stoppede flovt. Hvorfor græd jeg? Det sker for alle piger. Det var sgu da bare for sjov. Sidste gang, jeg blev slået i røven, havde jeg nederdel på. Så den middelalderne mand kunne man måske godt forstå. Men jeg havde jeans og sweater på, da ham i Christiania-trøjen råbte efter mig. Hey, du ser godt ud, vil du med mig hjem? Jo, nu når du siger det. Og så var der ham manden, der fulgte efter mig og min veninde om aftenen. Vi havde det sjovt og blev først rigtig nervøse, da vi hørte ham ringe til nogen og sige, hey, kom ned på Brobjergskolen, der er nok med damer. Wow, godt solgt, du arbejder nok med reklamer. Jeg er så vred, hvis jeg går tættere på mikrofonen, kan I så fatte min besked? Ja, vi har kroppe, lad os være i fred. Jeg er 16 og kender allerede flere piger, der er kommet galt afsted. Og nej, det er ikke en kamp mod drenge og mænd, og det skal jeg da gerne sige igen. Men det er en kamp for kvinder og piger, så vær sød og lyt til det sidste, jeg siger. Jeg ved, det er blevet sagt før, men åbenbart ikke nok. Og tro mig, når jeg siger, at jeg også er træt af alt det her brok. Men jeg er mere træt af blikke og råb og af tag, så jeg skal nok holde kæft, når det stopper en dag.